Hej. Hej. What the fuck? Hej. Du er lidt til det, Emil. Vores ven er lige kørt, og vi venter på ham. Vi skal lave det der klamme beanboozled med jelly beans. Det går også, Emil. Det er klam, mand. Og vores ven er lige kørt. Han er lige kørt. Tænker, shit. På det bord. Fy for helvede, mand. Fy for helvede. Se der. Hvor klamt. Så klamt det der. Fuck. Nå, vores ven er lige kørt hjem for at hente det. Ja. Solen er pisseirriterende. Vipper lige med Emil her. Hej. Ja. Sodavand. Ja. Emil, du er retarderet. Så ja, vi venter på vores ven der. Ja. Det hedder Bessie. Det er en Bessie, what the fuck. Og vi skal lave beanboozled, som er pisseklam. Skriv i kommentaren. Hey, Jeg vil ikke. Ja. Vores ven Jose der. Lige derhenne. Hun cykler. Hun skal hjem. Tror jeg nok. Det er helt klamt. Det føles underligt at vippe med en dreng. Så ja, vi venter på vores ven. Og ja, selvfølgelig. Emil han går der og drikker. Han cyklede den der vej. Den vej. Hen til klubben. Du er så mærkelig, mand. Jeg vil også være med. Ja, du må godt være med. Du skal da ikke stille bag mig, altså. Han kvæler mig. Ja. Jeg vil have sodavand. Sodavand. Drikke sodavand. Yay. Skal du også have en tår? Giv mig en tår. Folkens, I får lige noget sodavand. Ja. Yes. Men jeg vender tilbage, når det er, at vi skal lave beanboozled. Yeah. Hvornår tror du, han kommer tilbage? Så klam, mand! Er jeg god? Du er ulækker. Jeg er god til videoer. Du er klam. Jeg vil også være med. Du er med. Jeg er god til sjove videoer. Ja. Yeah. Haha. Og den er sjov. Skal jeg æde jellybeansene? Jeg håber ikke, jeg får hundemad. Jeg gider sgu ikke æde dem. Folkens, du skal være med. Jeg kan ikke lide at æde dem. Jo. Ej, jeg gider ikke at brække det. Nej. Sebastian, ikke? Folkens. Er det også rigtigt, at jeg ikke skal have hundemad og alle de der brækker? Hvis du godt hundemad, hundemad, ikke? Jeg skal have alt det Man gode. kan lugte ånden. Ja. Hele dagen. Nej, undtagen hvis man drikker sodavand og sådan noget. Så vil jeg gemme min sodavand. Dejlig solskin. Den er pisse irriterende, for det går ondt i mine øjne. Men Fucking bøsse. ja, jeg tror, vi vil slutte den her video af. Og jeg vender tilbage. Og jeg vender tilbage, når det... Jeg vender tilbage, når det er, vi skal lave beanboozled. Hej. Hej. Træk med dine vinger. Du bøsse, mand. Farvel. Sker der, mand. Hej. Hej, det er klam. Hej alle sammen og velkommen til endnu en video med mig. Ja. Og mig. Ja. I dag skal vi lave en beanboozled challenge med... Niklas, hvor er du klam? Hvorfor slår du bøvser? Vi skal lave en Man rækker fandme ikke Hold kæft. Vi skal lave en beanboozled channels. Ja, jeg glæder mig ikke. Sidste gang jeg gjorde det, fik jeg hundemad 3 gange, tror jeg. Ja, det skal lige sige, vi har gjort det før. Og jeg fik bræk 2 gange eller sådan noget. Det var rigtig klamt, og det smager ikke særlig godt. Jeg siger det bare. Det er simpelthen... Lad være. Jeg vil ikke... I skal ikke gøre det, okay? Lad være med at gøre det. Det er simpelthen den 3. version af beanboozled, og Yes. det er en pakke. Og jeg glæder mig ikke. Det er så klamt, det her. Vi har et sådan en hvad er det her? Et ting, man snurrer rundt på. Ja. Sådan en her. Og så kan vi så se herinde, hvad det går ud på. Sådan en her ting. Det er. Det er det, hvor man snurrer den rundt.
Og så har vi en masse klamme ting. Ja, hvad skal vi starte med egentlig? Ja, den lander på. Ja. Yes. Det er klart. Hov, den var ikke ordentligt. Godt. Og vi starter simpelthen med Det er, denne her. Det er græs eller... det er nyslået græs eller lime. Nyslået græs eller lime, ja. Jeg får lime. Og 3, 2, 1. Jeg fik lime. Nyslået græs. Jeg fik lime. Det er ikke fordi, det smager sådan totalt værst. Men Jeg fik lime. det smager sæbe på den måde. Hvad fik jeg sådan Jeg fik lime. Jeg ved ikke, hvad jeg fik. Ja, jeg fik nyslået græs. Jeg fik, jeg tror, jeg fik sådan... Den smagte af gammel skumfidus. For helvede. Ja, Jeg det fik var- græs. Jeg fik nyslået græs. Den var sådan lidt sød. den var okay. Ja. Skal jeg bare snurre rundt igen, eller... Så forfærdelig var den ikke. Så er der et blå her. Det er... Tandpasta eller blåbær? Ja. Jeg vil have tandpasta, for jeg kan ikke lide blåbær. Men jeg kan lide Jo. 3, 2, 1. Ja. man kan lide dem begge. Tandpasta, yes, mand! Tandpasta. Ja! Begge gange. Nu 2 gange, jeg har fået det dårligt. blåbær. Tandpasta. Fik du blåbær? Og jeg vil også, jeg fik blåbær. Jeg fik også blåbær eller tandpasta. Så snurrer vi rundt igen. Det er så mærkeligt, det her. Og det bliver simpelthen... Saftig pære eller buker. Hvad fanden er det? Buker. Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Jeg tror, jeg ved det ikke. Jeg fanden kan ikke huske det. Hvad er det for en? Hvad fanden er det? Nå, det er den der... Den der. Ja. Har I taget alle sammen i? Har du også dig? Ja, jeg har bestemt. Okay. Har du spist den? 3, 2. Ja, Fy for helvede. Fy for fanden. Ad. Fy. Jeg fik det der burgerlort. Det tror jeg altså også. jeg fik blanding. Fy for helvede. Snurrer rundt igen. Ja, Den har vi haft. Så tager vi den der. Ja, så tager vi... Den her klamme en. Stinkende sokker eller tutti frutti. jeg elsker det. Kom nu, tutti frutti. 3, 2, 1. Fuck, mand. For helvede. Yes, tutti frutti. Fy for satan. Der smager tyggegummi. Ad for helvede, mand. Stinkende sokker. Fy for helvede, mand. Den kan jo have den inde i munden i så lang tid, mand. Jeg skal lige have mig noget så med. Baby Fy for helvede i satan, mand. Nej, hvor smagte det klamt, det der. Okay, vi... Okay. Og jeg håber, vi får kokos ud der. Ja, så er der den her Baby wipes. kokosnød eller baby wipes. Jeg kan godt lide begge dele. Jeg kan Er det den her? Jeg tror ikke, baby wipes, den er så slem. Ja. Jeg fik kokos sidste gang. Kokos. Baby var Kokosnød. Jeg fik kokosnød. Og baby wipes. Det smager sæbe. Ja, det smager fucking godt. Jeg fik også baby var. Nej. Jeg fik kokosnød. Det har vi haft. Ja. Så tager vi den der. Oh my god. En af de klamme, det er bræk eller pære. Det kan jeg ikke. Jo. Okay, 3, 2, 1. En mod den. Klar det. Fy for helvede. Nu skal jeg så. Okay, jeg skal have noget vand. Jeg skal have fandme ikke sauce. Det smager ulækkert. Godt, det gik væk. Var det klamt? Fuck, hvor klamt, mand. Jeg kan så ikke smage det. Ja, også mig også. Ej, jeg skal lade sådan. For helvede. Fy foran. Det må være den der. Ja. Den Nej, brune. det er pis, mand. Ej, det er hundemad, eller... jeg kan ikke engang lide noget. Hundemad eller chokoladebudding. Så jeg fik jeg hundemad. Jeg kan ikke lide noget. Jeg tager den her. Nej. Chokoladebudding smager godt. Chokoladebudding eller hundemad. Kom nu, chokoladebudding. Simpelthen. Hun er allerede på hundemad. Okay. Hundemad. Nej, chokoladebudding. Ja, det Chokoladebudding. Jeg synes altid, det starter med et eller andet dårligt. Så, Det er ikke fordi chokoladebudding smager dårligt, men det er ikke fordi det smager så godt. Det smager ikke godt. Det smager ikke. den der lige. Jeg fik fandme den der hundemad. Kan du ikke tage den der? Der er et eller andet baby vibes. Det smager godt. Okay, 3,
Ja, vi tager den gule, den her. Og der Ja, er den nok gule. til, vi tager 2. Der er nok til, vi kan snurre en gang til. Nej, fordi jeg skal også slå flere med Axel. Nå, men Hvad er gul. det? Ja, gul. Den har vi taget. Hvor er gul henne? Det er den der. Nå, det er hvid. Det er den her. Okay, hvad er det? Rødne æg? Ej, det er rødne æg. Det er rådden æg, eller Det der... eller buttered popcorn. Nej, du har taget en. Okay. Jeg håber ikke, Så tog jeg. Jeg fik rådden æg. Det smager lort. Det smager lort. Sidste gang var jeg altså ved at brække mig. Det smager dårligt. Ved at brække mig. Hvor er det slemt? Nej, jeg gider ikke Hvor er brække det mig. slemt? Hvor er det slemt? Jeg kan ikke lide at brække mig. Kom nu. Jeg kan ikke lide det. Bare gå derhen så. Jo, kom nu. Kom nu. Men altså, hvis jeg brækker mig sidste gang, prøv en lille Hvor fanden løber hun hen? Kom nu bare, Emil. Jeg kan ikke sgu ikke lide at brække mig. Altså, så får du den Hun her er bagefter. løbet hjem. Hun er løbet hjem. Nej, jeg kan heller ikke lide det. Josefine er løbet hjem. Nej, vel? Hun løb den her vej. Her, så får du den her bagefter. Nej tak, det vil jeg ikke. Okay. Har vi flere? Nej, det har vi faktisk ikke. Nå, det var da dejligt. Nå. Ja. Det var jo det. Så må vi prøve næste gang igen. Nej, vi gør det lige godt. Nej da, den har bare 7 minutter. Jeg køber en ny konto også. Jamen, det var det. Vision har også lavet en. Husk at subscribe. Det smagte fucking... Subscribe Og Spektrum. hernede. Subscribe og Spektrum. Hernede. Og skriv en kommentar. Ja, Like like videoen, hvis I gider. Eller dislike. Jeg er ligeglad. Smager fucking dårligt. I skal aldrig gør prøve noget. det. I skal aldrig Lad prøve være. det. Lad være med at prøve det. Det er ikke noget for jer. nej. I hvert fald ikke på små børn. Okay, Ikke på små børn. Det skal de ikke. Det var farligt. Jeg lægger hans YouTube-kanal ned. Og jeg i lægger linket. hans YouTube-kanal. Ja, Så vi i ses. linket. Ja. Hej hej. Hej.